Hej, det her det er vores video om koralrevet, hvor vi vil besvare opgaveformuleringen, som hedder: hvorledes adskiller det tropiske koralrev sig fra stenrevet? Hvorfor er koralrevet så skrøbeligt, og hvorfor er det så frastrålende? Vores disposition hedder: hvad kendetegner koralrevet, og hvad kendetegner stenrevet? Ligheder og forskelle. Hvorfor er koralrevet så skrøbeligt? Og så til sidst, hvorfor er det så farvestrålende, efterfulgt af en konklusion. God fornøjelse. Velkommen til koralrevet. Ja, og jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om koralrevet og de kendetegn, der er ved det. Og koralrevet er opbygget af en masse koraller, og de to hovedgrupper er ligesom blødkoraller og stenkoraller. Og der er en masse abiotiske faktorer, der spiller ind på hvordan koralrevet ligesom fungerer, og hvorfor fiskene lever der, og hvilke ligesom konsekvenser der skal være for det. Og det er blandt andet temperaturen, fordi koraller lever i meget tropiske havområder. pH-værdien skal være en lille smule basisk, og så skal der være en tilpas form for næringssalte. Og så er der også biotiske faktorer i form af den meget enorme eller høje biodiversitet, fordi der er en masse planter, skaldyr og fisk, som lever der. Og de tilpasser sig jo korallerne og optager en masse habitater og nicher derved. Og symbiose, det er også et stort begreb inden for koraller, eller koralrevet. Der er blandt andet en symbiose mellem alger og polypdyr, hvor algerne ligesom får beskyttelse for de her polypdyr i form af, at de ligesom lever nede i dem, eller inde i dem, så får beskyttelse rundt omkring dem. Og polypdyr, de optager den her energi som respiration og fotosyntese fra alger ligesom giver dem, da de er de primære producenter. Så ja, og det var det. I et stenrev ved Kattegat, der viser et område på 4 kvadratmeter indeholdt 67 algearter og 19.000 dyr fordelt på 163 dyrearter. Så stenrevet er altså også habitat for mange forskellige dyr. En forskel kan også være, at stenrevet er en del mindre farvestrålende end koralrevet, og derved de dyr, der bor der, er også en del mindre farvestrålende på grund af, at de har tilpasset sig til det miljø, de bor i. Korallerne de udskiller kalk, og det er med til at opbygge det her skrøbelige rev. Og kalk det er faktisk virkelig let at nedbryde, og derfor har det sådan lidt ved at blive ødelagt, specielt hvis sådan mennesker går på det eller lignende, eller påvirker revet på en eller anden måde. Så ja, koralrevet det er skrøbeligt på mange forskellige måder, og koralrevet det påvirkes også af ændringer i havtemperaturen for eksempel. Så kan forureninger og tilførelse af næringssalte fra landbrug, det kan så være med til at medføre sådan, at korallen dør. Og algens habitat, det er selve koralrevet og polypdyret. Og som Frederikke også nævnte, så udfører algen fotosyntese, og det er med til at give korallen den nødvendige føde, som den har brug for. Og det vil altså sige, at der så er symbiose mellem algen og korallen. Og lige så snart havtemperaturen så stiger på grund af klimaændringerne, så opstår der ubalance mellem algen og korallen, og det kan så medføre, at algen forsvinder, og korallen så dør. Ja, korallerne de er farvestrålende, fordi at de fleste koralpolypper har en gennemsigtig krop, og deres skeletter er hvide, ligesom også menneskers. Så de får deres farve fra alger, som bor inde i dem, og algerne producerer nemlig pigmenter, som så gør, at man kan se det gennem deres kroppe, gennemsigtige kroppe jo. Og det giver korallerne den flotte farve, de har. Altså, man kan jo sige, at koraller det er jo levende dyr, så der bor simpelthen sådan en lille alge inde i dem. Og det er faktisk den, der har sin farve, og giver dem de her meget flotte farver, som de har. Og så er det også mere varmt vand, så der kan leve blandt andet alle de her søanemoner, som vi faktisk også har i Danmark, og også på stenrevene. Men de har det med at blive større, det er andre arter, vi finder her på koralrevene. Så de bliver mere mere farverige. Men også som man sammenligner med deres liv, man kan sige, så har koralrevsfiskene jo meget rigtig flotte farver. Fordi de kan jo nemlig gemme sig i det her
drev, hvorimod vores koldvandsfisk, danske fisk, de skal jo være kamufleret for at kunne, så man ikke bliver genkendt, hvis man kan kalde det, ikke? Altså det, igen farvestrålende, det er meget med den her alge at gøre. Altså, og problemet ved, har I hørt om de blegner, sådan nogle koraller? Ja. Det er jo fordi den her alge, den flytter ud, og så de mister deres farve, så man kan ikke overleve. For det er jo algen, der bruger, altså den benytter jo solens lys til at lave fotosyntese, som den her koral, som bruger til at vokse, og de bruger sukker, ikke? Ja. Og det er skrøbeligt, fordi de vokser utroligt langsomt. Altså de vokser cirka en halv centimeter den langsomste, og den hurtigste er sådan 15 cm om året. Så hvis man bare lige brækker et stykke af, så er det altså måske 5 år, man lige har fået brækket af. Og så det her med, at der skal ikke særlig meget variation i vandet, altså det at pH'en kan stige, og temperaturen stiger, det kan den her alge ikke tåle, og så er det den flytter. Så på den måde er det skrøbeligt i forhold til stenrød. Det er jo bare sten, ikke? Okay. Jamen, så er der Tak. Ja. Så ud fra vores diskussion kan vi sådan konkludere, at der er mange forskelle og ligheder ved koralrevet og stenrevet, som for eksempel kan være adskiller, for eksempel at farven adskiller sig en del, og opbygningen og de generelle abiotiske faktorer. Og så er koralrevet der skrøbeligt på grund af dets kalkede opbygning. Og så at farverne kommer af pigmenter, som algerne producerer. Så ja, det var vores opgave. Hej hej. Hej hej.